Traktoren skal smøre, så den ikke går i stå. Kom ind! Bundemanden, han har... Ja, velkommen til Jamstra. Det her det er Splays helt nye musikprogram, som kommer til at køre hver fredag de næste fire fredage i træk. Mit navn er Rasmus, og jeg er vært. Derudover så i hvert afsnit, der har vi en gæst med, og i dag der er det en reggae-duo. Den ene er uddannet slagter, den anden han var ulveunge som barn. De er begge to mega pjattet med biler, og så laver de hjernedødt fedt musik. Mine damer og herrer, dagens gæster, det er ingen ringere end James Brown. Velkommen til. Tak skal du have. Jamen, I skal jo være med til at starte det her show. Ja. Så det I får simpelthen ære for det. Så kan vi kalde det for James the Brown måske. Hele showet kan vi den, ændre. Den tager vi lige her efter optagelsen, ikke? James Brown. For vi trænger til at komme ud og lege. Da vi kører i vores turbus, så lige pludselig så kigger Pilfinger sådan en halv henslængt over sin skulder og siger, se alle de farvede bygninger, der ligger derovre. Det ser rigtig, rigtig fedt ud. Skal vi ikke prøve at tage derovre og skyde? Hvor vores fixer eller skaffer, som er en person, som skaffer og guider ind igennem det her virvare en by, siger, at det er en muslimsk ghetto. Og der er faktisk ikke nogen, der har været inde i den her ghetto siden Slumdog Millionaire. Det er virkelig, virkelig et farligt sted. De huser alt fra terrorister til forbrydere af alt muligt slags. Var I så ikke mega bange? Jo, det var vi. Okay. Jeg var ikke bange. Du var bare hardcore. Hvad med alle dem der, de børn og sådan noget, der rendte rundt omkring jer? Var det nogle lokale eller hvordan? Ja, ungerne dernede var lokale. Altså, det er meget svært sådan at planlægge de ting hjemmefra. Jamen, det er det, jeg tænker. Det var også derfor, vi var meget dernede med et kamerahold, og så tog vi bare ned, og så vi lidt, hvad der skete, og var sådan meget on the go dernede. Da vi lavede forsiden til Gaffa der, lavede vi det op i et kloster. Eller tempel er det jo nok nærmere, ja. Hedder det. Og der er jo sådan nogle vagter, der går rundt i området. Altså det er helt Robin Hood-agtigt. Mm. Og så havde vores fixer bestukket nogle børn til at rende rundt og forvirre de her politibetjente, så de aldrig nåede helt op til det tempel, hvor vi var. Det var noget af et eventyr. Det var sådan meget Indiana Jones-agtigt. Man fik lige sådan en... fik en på opleveren. Sandt eller falsk, det går i sin enkelhed ud på, at jeg har en liste her med nogle forskellige ting, og de kan enten være sande eller falske. James Brown her, de skal så gætte, om det er sandt eller falsk, og det samme omvendt. Hver gang man svarer rigtigt på en, så får man et point, og så må man vælge en sang til vores Jamster-liste, som ligger på Topsify på Spotify. Er det sandt eller falsk, at jeg synger i søvn? Altså, at Geno synger i søvn? Det er sandt. Det er falsk. Det er falsk? Nå, okay. Geno synger ikke engang, når han er vågen. Nej, okay. Okay, er det sandt eller falsk, at Pilfinger har sejlet jorden rundt med Troels Kløvedal? Det bliver jo lidt ligesom en pendant til. Det har han ikke. Det var fandme også dårligt. Hvem har fundet på det? Det var okay. For nemt, jo. Ja. Passer det, at jeg er forbi for nåle? Ja. Det passer. Ja. Det er sgu rigtigt. Et point til jer. Ja. Sådan. Ja. Passer det, at jeg er glutenallergiker? Ja, det passer. I tror, det passer? Ja. Det gør det ikke. Det er falsk. Er det sandt eller falsk, at James Browns allerførste job var på Kenos oldemors alderdomshjem? Det er rigtigt. Det er det ikke. Er det ikke? Nej. Nå, okay. Passer det, at jeg elsker at spise frosne ting? Ja. Jamen, det tror jeg på, når Keno han er så klar i spyttet. Det passer faktisk. Det kan jeg godt. Sådan, et point. Er det sandt eller falsk, at James Brown og band altid hører James Brown, den originale, I Feel Good, inden en koncert? Det er rigtigt. Det er det ikke. Det er det ikke? Det er fake? Nej. Nå, okay. I vores verden er der kun én James Brown. Ja. Og det er så jer. Ja, det er okay, også. Det er jer. Sådan. Vi har godt hørt om Dallin Amerikaner, der har også en forvridning af vores navn. Sagsanlæg coming up. Vi skal minimum op på 10 sange. Skal vi ikke bare sige, at vi vælger 5 hver, så vi har 10 i alt til at starte med? Det kan vi godt. Du er tabt, men lad os bare gøre det på den måde. Ja, det er den diskussion, tabte vi senere. Det gør vi nemlig. Kan de så bare gå ind og høre det? Det kan de nemlig på vores Jamster-liste på Topsify på Spotify. Jamen, så fik vi styr på sandt eller falsk og alle de her sange. Nu skal vi til Jam It Live. Jam It Live er her, hvor vores gæster virkelig får lov til at vise deres musikalske talenter på de her børneinstrumenter herovre. Der står der Paul Køller, bundemanden. Sådan. Du skal have blåstøjlen. Sådan. Der er knap. Skal du ikke også have en halv del med? Jo, okay, tak.
skal have den her. Jeg skal have trommerne. Okay. Jeg har ikke en rytme i kroppen. Og vi skal have et D på blokfløjten, Kenno. Perfekt. Det var et D på blokfløjten. Det var et D på blokfløjten. Er I klar? Okay. Ja. Kæft, hvor det klæder det, der trommesæt. 2, 3, 4. Bundemanden, han har altid travlt på sin bundegård. Hver gang han vil tage et lille hvil, er der tusind ting at gøre. For forerne skal klippe, så vi kan få trøje på. Traktoren skal smøre, så den ikke går i stå. Kom ind! Bundemanden, han har altid travlt på sin bundegård. Sådan! Det lød da rimelig godt. Det var sgu da okay. Når man tænker, det er sådan nogle ustemte instrumenter. Overstandard. Overstandard. Meget overstandard. Er vi så derhen, hvor vi siger over James Browns standard? Ja, det vil jeg nok sige. Det lyder ikke så godt, når vi spiller selv. Nej, altså, nu musik. I topper nu. Det er faktisk, det er peaked nu. Lige præcis. Og det fede er, at vi har optaget det. Altså, ja. Så vi kan jo faktisk også tage audioen ud for det, og så det bliver en ny single. Jamen, tak for at I så med i det der første afsnit af Jams, der det kommer som sagt til at køre hver fredag, de næste fire fredage i træk på Splays kanal. Halløj derude. Vi kommer og spiller til Guldtuben den 1. august. Og hvis du ikke er så blæst fra himlen, at du tilfældigvis har en billet dagen til, så kan du faktisk streame det på YouTubes kanal. Så hold dig selv informeret.